Endelig startede ferien. Vi starter med at køre den nye bil over til Jylland, og så stiller vi den, så vi har en bil, når vi når frem. Jeg viser den planlagte rute på et hjemmelavet landkort, jeg tegner på mit spejl i værkstedet. Og så går turen først og fremmest mod Karrebæksminde, og der kommer vi forbi Stevns Klint. Det er der selvfølgelig masser af billeder af. Det ser rigtig flot ud fra vandsiden også. Derefter så krydser vi Storebælt, når turen den går mod Svendborg, som vel nok har en af de flotteste indsejlinger på de havne, vi skal besøge den her sommer. Det er en tur på i alt 10-11 timer, og nu jeg har jer, er I så ikke søde at gå ind og abonnere på kanalen og trykke på klokken. Rigtig god fornøjelse. Godt så. Så er vi i gang med årets sommertogt 2026. Vi er på vej til Middelfart, Holly og jeg. Og det er vi i en bil. Det er ikke båden. Og den skarpe seer vil lægge mærke til, at vi sidder i en anden bil, end vi plejer. Jeg har jo fået mig en Zeekr 7 GT. En elbil. Og den kører vi nu over til Middelfart og stiller. Og så tager vi toget hjem, inden vi sejler derover. Og grunden til, at vi gør det, det er for, at vi har en bil, når jeg nu kommer over med båden, og bliver over stort set hele sommerferien. Så holder jeg, at vi kan komme rundt, hvis nu det er lidt længere væk, end på løbehjul. I sommerferien, Holly, udover at være sammen med mig, hvad skal du så? Altså i hele min sommerferie? Foregår der noget andet end at sejle i dit liv? Stald og stævne. Hvor mange stævner skal du til? 2, hvis ikke der kommer flere. Okay. Så du har lidt tid til at være sammen med mig? Mm. Det var godt. Ja, så nu kører vi over, så stiller vi bilen, og så tager vi toget hjem. Og når jeg kommer hjem, så tænkte jeg, at vi lige viser en rute. Altså, jeg tegner derhjemme i værkstedet på vores spejl i værkstedet. Hvad vej og hvilke havne vi har tænkt os at besøge på vejen over. Vi vil egentlig gerne have sejlet i morgen, men vi kører på Storebæltsbroen lige nu, og der er monsterbølger herude. Sindssygt store bølger. Ja, det gider vi ikke. Så vi sejler nok først torsdag morgen, for der lover de ikke mere end 2-3 meter i sekundet. Og så kan det lige lægge sig lidt om natten til torsdag. Men vi kommer tilbage til ruten, hvor vi sejler fra. Jeg kan afsløre nu, vi sejler i hvert fald ud af Greve. Og så alle stop og alle havne på vejen, inden vi rammer Kolding eller Middelfart. Tegner jeg lige op senere. Så her fra Storebælt, over and out. Som lovet, så står vi hjemme, klar til banen gennemgang, kort gennemgang. Turen til Jylland går via følgende. Skal ikke grine, Olli. Vi starter lige med at tegne Danmark. Vi har Skagen heroppe et eller andet sted med næbet. Dernede af. Så har vi lige Vejle Fjord der. Her, tak. Og så kommer vi hernede af, og så er der noget Jylland. Sønderjylland hernede. Kolding må være her omkring. Så vi glemte lige fjorden. Det er lige med broen. Ja, så vi laver lige Fyn. Sådan her. Og så har vi Sjælland, vi skal nedenom. Faxebugt og Køgebugt. Og så har vi København og Dragør herop. Vi ligger her i... Nej, det var faktisk Køge. Vi ligger faktisk her i Greve. Og min idé til turen er første stop. Vi skal ned her. Sydom. Ind igennem det, der hedder Bøgestrømmen. Uden at gå på grund. Og så sejler vi... Ja, for det er vi ikke tid til. Eller råd til 2 nye propeller for den sags skyld. Så sejler vi ind i Karrebæksminde, som er her. Hvor jeg tænker, vi bliver en dag. Jeg er jo forsvarende minigolfsmester, og rygtet vil vide, at jeg skal udfordre Holly igen, så må bede om en revanche. Hun var kun 400 slag fra sidst. Så går vi videre fra Karrebæksminde dagen efter til tværs over Storebælt. Vi har jo lige en bro her, den er stor. Hvor man, når man kører i tog, kører oppe på broen, Holly, og så under tunnelen på det sidste. Kører ikke under tunnelen. Vi skal lige snakke om det. Holly tror, man kører hele vejen over. Hun har kørt... De sidste 6 eller 7 år. Holly, du har kørt turen i 6-7 år, og du har ikke lagt mærke til, at der er en tunnel på vejen. Godt, det lader vi lige stå. Tilbage til kortet. Karrebæksminde
Og vi skal lige have Langeland med. Langeland. Så vi går lige nord om Langeland, og så går vi ned her, og det er lækkert det her. Det er et af mine yndlingsområder. Indsejling her til Svendborg, og der bliver vi også et par dage, for der er hyggeligt, og der er rigtig lækkert. Så fra Svendborg, så sejler vi lige, er der 1,5 time, hen til Fåborg. Så bliver vi der. Der sidste år var der de der boder, hvor man kunne få sådan nogle churros med Dubai-chokolade og ja, Og når vi er færdige med Fåborg, som vi også er en dag i, så tænker jeg, at vi går op til Middelfart. Og jeg ved ikke, om vi bliver der en hel dag, men vi skal lige have luft. Og så går vi, Går vi? Ja, vi sejler. Okay. Sejler vi ned til Kolding, hvor vi lægger til 1,5 kilometer fra Hollys stald. Og så skal der horses around. Og jeg kan lige ånde ud, slappe lidt af, drikke en hel øl måske, uden at smide min telefon i vandet, som sidst. Og så er vi i mål. Og I kommer med hele vejen. Så blev det morgen i Greve Marina. Vinden har lagt sig, og nu skal vi den onde lyne afsted på sommertogtet. Det er dag nummer 1. I helt sikkert afsnit nummer 1. Og vi sejler over til Karrebæksminde. Som første stop, det er en halvlang tur. Det kommer til at tage, tror 6 timer. Vinden har lagt sig. Det er allerede, jeg tror det er 20 grader. Det er simpelthen så lækkert. Hold jer nede, sover stadigvæk. Jeg er helt oppe at køre. Jeg er ligesom sådan et barn. Jeg har lige været rundt og tjekke alle vinduer. Sådan noget som det der er lukket. Så der ikke kommer noget saltvand ind, når jeg sejler. Og så har jeg lige været nede ved motorerne og tjekke alle filtre er rene. Der er olie på, gearkasserne er tætte. Og stort set bare tjekket, at alting står fast. Jeg har også et par løbehjul, som vi jo plejer at have med stående her. Og der til i år, der har jeg sat sådan en strop her på bremse. Ikke pedalen, tror jeg det hedder, men grebet. Fordi jeg har haft lidt problemer med, at de bevæger sig lidt, når vi sejler, men det er slut nu. Så nu er der bare lige tilbage og starte motorerne, lade dem varme op og komme ud af havnen. Kurs direkte mod. Vi skal jo Karrebæksminde. Vi skal rundt om Stevns Klint i dag, gennem Bøgestrømmen. Og der skal man lige være vågen. Der er ret lavt mange steder. Der er mange mennesker, der går på grund dernede, så det er altså med at sidde og holde øje med sine søgekort og ikke sit kamera og sin telefon og lave frokost og alt muligt andet. Så, morgens gæst. Så kan du komme op. Det var godt, skal. Hvad siger du til vejret? Det er fint. Er det godt? Ja. Det bliver ikke bedre end det her. Vi har lige en sejlbåd, vi lige skal udenom her. Han er sikkert på samme kurs som os. Han ligger lige foran. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet. Jeg har jo lagt kursen her nu. Jeg brugte lige lidt tid på i går. Vi er her i Køge Bugt. Vi er her. Køge Bugt er her. Skal vi ud forbi Stevns Klint her. Og så går vi over. Jeg tror, det hedder Faxe Bugt. Her var det. Yes, Faxe Bugt. Og så skal vi ind igennem det her stykke her ved Bøgestrømmen, som det hedder. Og det er herinde, der er rigtig, rigtig lavt mange steder. Der skal man ikke se, der er nogle advarselstegn. Der er nogle steder, hvor vi skal hen, der er det kun 1,5 meter dybt. Så der skal man altså lige holde tungen lige i munden. Vi stikker cirka 1,10, 1,20. Og så er der en lille chikane hernede. Vi lige skal igennem her. Lige for at tage farten ud af os. Og så skal vi under de nye, eller den nye. Der er jo, jeg tror, der er 3 Farøbroer efterhånden. De laver en ny næsten hvert år. Vi har en her. Og så kommer de 2 nye, eller den helt nye er her et sted. Så er der lige et sandrev. Og så går vi ind her, ude for sandrevet her, nordpå mod Karrebæksminde, som ligger her. Der går nok 5-6 timer, før vi er der. Jeg vender nok tilbage et par gange, inden vi lander. Om ikke andet, jeg tænker, vi vil gerne op på Flybridge på et tidspunkt. Altså udenfor, for det er virkelig lækkert vejr i dag. Det er lunt, det er varmt, og det blæser ikke. Og vi kommer jo igennem den her Bøgestrøm, som jeg lige nævnte. Og der er simpelthen så flot dernede. Man sejler, der er hus ned til vandet, der er ikke langt ind til bredden. Og lige en lille bonus ting, det er der jo ikke så mange, der ved.
Det er min gamle båd. Den er lige der bagved. Og det er Brian og hans kone, som følger med. I hvert fald på starten af sommertogtet her. Og de kunne godt tænke sig, at vi lige tog den sammen igennem Bøgestrøm. Det er første gang, Brian skal igennem den Bøgestrøm. Og det kan jeg godt forstå, for der er ikke noget værre end at starte sin sommerferie med lige at plante sine propeller på bunden. Ja, eller stille båden på bunden. Det hedder at gå på grund. Jeg har gjort det 4 gange nu, tror jeg. Så jeg har sådan en rimelig god fast rute dernede. Og om foråret skal man være rigtig opmærksom, fordi der vinterens uvejr, det skyller nogle sandbanker ind, og der de højder, eller på mit søkort, der er, passer ikke altid. Så det er lige med at kende ruten. Nu er vi heldigvis midt i sæsonen, og hvis der har været nogle høje punkter, eller lave punkter bliver det jo så plejer de at være gravet ud nu, så jeg er ikke så nervøs for det. Men jeg vil gerne vise dem min vej, og så tager vi den derfra. Så er vi ved at være over Køge Bugt, og vi er langt ude. Jeg tror sådan noget 6-8 sømil, 12 km fra kysten. Så jeg har tændt vandmaskinen. Jeg har jo sådan et panel hernede, hvor jeg kan se, vi ser 27,8 volt har vi, og så kan vi se vandet her. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet, men vi har 23% vand. Og vi har jo den her. Men er det godt, Harley? Det er sådan ud. Jeg tror, jeg skal have noget om lidt. Vi har jo vandmaskinen. Nu kan jeg lige skulle tænde lyset engang, så vi kan se, hvad vi laver dernede. Jeg har lige brug for, at du gør mig en tjeneste, Holly. Kunne du rejse dig op lige og holde et behørigt udkig, mens jeg går ned til vandmaskinen? Det tager lige 1 minut. Vi har den her vandmaskine jo, nede i rummet her. Jeg tænkte, vi lige kunne ned og aflæse, hvor mange liter vand i timen vi laver. Det svinger en lille smule. Jeg ved ikke, hvorfor det svinger. Jeg håber, I kan høre mig. Whoops. Se her. Omkring 150 liter i timen laver vi. Med den dejlige vandmaskine. Vi går op igen. Det er dejligt let med en hånd. Not. Så den skal nok lige køre et stykke tid endnu. Men det gør ikke noget, for vi har, jeg vil tro, 5 timer endnu at sejle i, før vi er dernede. Jeg tænkte lige, at I skulle med heroppe og have udsigten. Så kom vi til Stevns Klint. Jeg vil ikke kalde det kridtbjerget, men det er vist noget med det kridt, og jeg læste et sted, det var sådan noget med hvert 1000 år steg det 1 centimeter ad gangen. Det er sikkert ikke rigtigt, men jeg synes, jeg læste sådan et eller andet helt sindssygt engang, eller hørte det. Det er det sådan første, ikke kalde det spektakel, men seværdighed på turen, når man går syd om Sjælland. Prøv at zoome lidt på det. Ser fedt ud. På kameraet kan man ikke rigtig se det, tror jeg, men vandet det er også næsten sådan helt grønt. Altså det ligner sgu ikke lige. Det ser ikke ud, som om vi er i nærheden af Køge, lad mig sige det sådan. Men det her, det er det første sådan sted, hvor jeg også tænker, nu er vi sgu på vej. Når vi er nået her til Stevns Klint, det er sådan et par timer fra Køge. Nu skal vi ud over, jeg tror det hedder Faxe Bugt, ned til Bøgestrømmen. Og det er det, jeg synes er den kedelige del. Og jeg er jo sådan rimelig sparsom med forbruget af mit diesel. Men jeg tror, vi sætter farten op hen over bugten her, for der er ikke meget at se på. Og så henter vi også lidt tid. Det ser ud som om nemlig, at vores tid dernede vil ligge på omkring 6 timer og 45 ved den her fart, som er cirka 9,5 knob. Det er sgu for lang tid. Det er en lang sejltur. Det kan godt være, at vi har nogle gode udsigter heroppe fra og fra Flybridge.
Men kigger lige. Yes. Skal I se hernede fra. Olli. Er vi forbi? Ja, den er herovre. Så du, de vinkede til os? Nej. Ja, de vinkede til os. Jeg kunne man altså godt sidde i sofaen og kigge lidt ud. Det kunne være, at vi skulle sådan en sten, saks, papir den hver time om hvem der sejler og sidder her. Det var ansvar, hvis jeg styrer for dig, far. Jamen det værste er, det er faktisk på mit ansvar jo. Nå, ja. Hvis nu jeg tildeler dig kaptajnrollen. Selv hvis du rammer noget, så er det faktisk min skyld. Men Jeg er spindelvæv, det skal vi lige have fjernet. spindelvæv, det er lige dig. Man kan stadig se klinten herovre. Ej, hvor er det godt det her. Godt. Så er vi over Faxe Bugt, og vi er i indsejlingen til, jeg ved ikke om man kalder det bølgestrømmen, men det er nu begynder det, at man skal tage sig sammen. I kan se den her gravede kanal med bøjer på hver side, og der skal man bare holde sig imellem hele bøjesættet. Og sådan vil det være de næste 2 timer, vil jeg tro, måske 2,5 igennem her. For der er ikke særlig dybt på hver side af de render, der er gravet. Som I kan se, der er en lang rende her. Så er der bare bøjesæt her. Der er 2 og 2,1 meter. Og så er der et par advarsler her. Det er simpelthen fordi, der er ligesom nogle små øer, kan man sige, under vandet, hvor der er lidt lavere. Vi snakker nogle steder, der er 1,30 meter, så skal man lige udenom. Så er der en vestbøje her. Den skal vi selvfølgelig runde vest om. Og så er der bøjer hernede af også. Der er 2,4 meter. Kommer vi uden for det, som I kan se her, så står der 0,4 meter. Og der vil jeg lige sige noget til dig, Holly. Hvis vi kommer ud, hvor der står 0,4 meter, ikke? Så stopper sommerferien og båden der. Altså, eller det vil sige, at vi skal holde sommerferien lige der, for vi kommer ikke videre. Nej, okay. Men lad os lige prøve at lade være med det. Men nu vil jeg lige koncentrere mig lidt om det her. Netop som jeg sidder og prædiker, at nu skal man tage sig sammen. Så er vi ved den første bro. Jeg tror, den hedder Kalvehave. Havnen lige herinde. Og der sker noget her. Som I kunne se i starten af vores tur på vores plotter. Så har vi røde bøjer til højre, altså styrbord. Grønne til styrbord og røde til bagbord. Det er jo for indadgående farvand. Så er der en pil her, der går nedad, indad. Og så er der en pil her, der går udad. Det betyder, at når vi har krydset den bro, og nu sidder der sikkert alle mulige søulke, hvis jeg er forkert på den, så må jeg have undskyld. Men jeg er ret sikker på, at det skifter nemlig lige her. Som I kan se, den pil går indad. Så den røde bøje er pludselig på højre side, altså styrbord. Og der skal man og hylde med at være vågen, for hvis man er midt om natten og bare sejler efter bøjer og ligesom sørger for, at alt grønt er til højre og rødt er til venstre, så går der altså kage i den, når man kommer herned til, fordi pludselig så bytter man rundt. Så det er en ting, man lige skal være vågen med. Men man kan sige her, der er broen et udmærket pejlemærke for, når det sker. Hvad siger du til det, Holly? Var det noget information, du kunne bruge til noget? Ja. Kisa Søfartsskole. Ja. Vi har da ikke ramt, vi har ikke gået på grund endnu. Så jeg synes faktisk, at jeg havde heller ikke planlagt det. Jeg synes faktisk, vi har sejlet okay, men der har godt nok været modstrøm. Jeg undrer mig bare, hvorfor bilen holder stille. Jeg tror faktisk, de arbejder deroppe. Ja, jeg ved ikke, om man kan se det. Der er noget gang i noget et eller andet deroppe. Vi skal lige en lille smule til bagbord, kan jeg se derude, så sætter vi autopiloten på. Så tænkte jeg faktisk om, hvis du bliver her og holder et behørigt udkig, Holly, så går jeg ovenpå på Flybridge, under den anden bridge, når vi lige sejler. Ja, det kunne du lige, var. Det sker nu.
Så er vi ved den, kan vi kalde den mellemgamle Farøbro. Vi har den her, og vi går under om lidt. Vi er lige i slutningen af det, jeg kalder Bøgestrømmen. Men jeg skal hilse og sige, at der er kommet en modvind af den anden verden herude, siden vi sejlede ind her. Man kan simpelthen ikke se bølger på et kamera, men det blæser 8-9 meter i sekundet derude. Vi sejler heldigvis i stik modvind, og det betyder, at vi slår lige ind i bølgerne. Og det er det, der jeg vil sige, der er så heldigt eller så lækkert ved, når bådene bliver den her størrelse, og så betyder det ikke det helt store. Man kan sige, at det ville være rigtig skidt, hvis vi havde dem direkte ind i siden, men så kan jeg jo tænde den her stabilisator, som jeg har i båden. Men det er jeg ikke valgt at gøre, fordi der er ikke noget tidspunkt, at vi skal sejle sideværs. Det bliver lidt skråt sideværs lige det sidste stykke herudefra, når vi skal gå ind mod Karrebæksminde, men det er så kort tid. Det tager jo næsten 40 minutter at spænde den stabilisator op, jeg har. Og det synes jeg er lidt spild af strøm og generator og diesel og alt det her, så der må vi bare se, hvad båden den kan. Vi er over 2/3 af vejen, eller i hvert fald 2/3 af vejen. Jeg kan lige se engang, hvad klokken er. Den er 2:45. Vi har 2 timer og 20 minutter nu, så er vi der. Så har vi så også sejlet lidt over 6 timer i dag. Og der er godt nok kommet piv på nu her. Jeg er faktisk lige ved at gå ind under broen her, nu kan jeg lige filme op en gang. Og den første Farøbro. Og så tror jeg, vi har den nye næste derovre. Og så har vi den helt gamle til sidst. Eller også er det omvendt, det kan jeg sgu ikke huske. Jeg er ikke så geografisk god hernede. Men vi ser på det. Så er vi ved sidste bro, den tredje. Og det er så den helt sprithamrende nye. Det er vist ikke Farøbroen, jeg tror den hedder Storstrøm. Jeg kan ikke huske det, så må I bare save mig over i kommentarerne. Men Jeg har ingen idé. Holly sagde, det var Storstrømsbroen. Ja. Vi hyggede os ellers lige kosteligt før med, hvordan vi lige sejler på broen og skulle ind under, og så ligger de her to jo så tæt på hinanden. Jeg lod Holly styre båden, så hun lige kan få lidt kendskab til, hvordan båden reagerer på rattet og sådan. Og så jeg sgu lige forkert på, hvad retning vi havde mod den første bro og den anden bro, så jeg synes lige pludselig, vi kom lidt snært på den første bro. Så, men vi klarede den, satte farten ned og styrer udenom bropillen. Nu går vi faktisk under. Et stykke bropille. Der er nogle følger ind. Først, Olli, kan du huske for 2 år siden, at første gang vi sejlede over? Da jeg sejlede hjem, der var de stadig ved at lave den bro her. Jeg tror faktisk, hvis du går ind og kigger på min Instagram story, der kan du gå ind og se, da jeg sejlede under her sidst, der manglede der brostykker, de ikke var færdige med. Men den gode nyhed herfra er, det er ikke, at bølgerne bliver mindre, men den gode nyhed er, at nu går det lige ud i hvert fald 1 time og 10 minutter. Og klokken den er hvad? Den er 15:13. Skal vi prøve noget frokost? Ja. Det gør vi. Okay, så vi sejler. Far laver mad. Har ingen idé, hvor vi er. Hvad laver du af mad? Jeg tænkte, at det ville være et godt tidspunkt at spise en laksesandwich. Eller, hvad hedder det, sandwich? Laksemad. Og hvis jeg ikke tager helt fejl, så tror jeg, det vil være en god øvelse at komme dobbelt så meget laks på, som vi plejer. Det synes jeg er en super god idé. Jeg tænker nok, det vil lande fint. Jeg tager lige en skive til. Jeg er ikke så nær med det. Nej. Jo mere, jo bedre. Salt og peber. Ja. Okay. Vi skulle lige bakke. Vi har cirka 3 sømil, som er lidt over. Jamen, jeg kan ikke finde ud af de kilometer. Det er hvor langt det er. 1 sømil, det er 1,852. Så næsten 2 kilometer. Så hvis du siger 1... Kilometer spærret. Ja, lidt over 1,5. Men lad os bare sige, at der er cirka 5 kilometer ind til land. Og vi har været heldige. Vi har fået lidt medvind, så vi har sat os op på Flybridge. Det vil være synd at sige, at det her det ikke er dejligt. Solen. Hvordan synes du, at turen har været, Holly? God. Den er ikke føltes lang. Nej, det har nemlig faktisk ikke, det har ikke føltes så langt som... Det er alligevel 6 timer, men... Ja, jeg ved sgu ikke, om det er, fordi vi fjoller lidt. Men også bare det, man kan sidde og snakke om ting, og... Vi har ikke engang haft se fjernsyn. Nej. Det har vi ikke. Men vi nærmer os havnen der nu.
Og jeg har tænkt mig at sejle ind med båden heroppe fra, fordi jeg talte med en havnefod i går, og han nævnte, at der var en plads lidt inde i et hul, hvor jeg skulle sådan barke ind. Det er en 70-fods plads, båden er 63, så det skal nok lade sig gøre. Men nu har jeg lige kigget på sådan en luftfoto, og det ser sådan lidt noget med, at jeg skal barke ind mellem 2 både og nogle pæle. Og der er det godt at stå heroppe, og det kan jeg lige vise jer hvorfor. Fordi der kan jeg se ligesom hjørnet af båden. Og når jeg står herovre ved bag rattet, så kan jeg kigge ned. Kan I se her af hullet, vi går op imellem. Skal jeg lige dreje kameraet. Så kan jeg faktisk se min badeplatform dernede. Så jeg har rigtig godt udsyn. Og ikke mindst, hvis jeg går over til kanten og kigger ned, så kan jeg se siden af båden. Og det gør det lidt lettere. I hvert fald lige til at lave de første indledende manøvrer, når man kommer ind i havnen. Og når jeg så kommer ned, og jeg forhåbentlig det ikke blæser for meget derinde, så vil jeg gå ned og bruge min styrestation nede bagpå. Og så klemme den op mod broen, og så har vi jo lige et par minutter til at binde noget tov og noget. Jeg håber og tænker ikke, det bliver så svært. Og ellers er det godt, jeg har min... Men jeg skal lige have kaptajnrollen tilbage. Du har fået tildelt de kaptajnske pligter. Kan jeg bede om dem? Hvad for den? Du skal bare sige, at du er kaptajn igen, far. Du er kaptajn igen? Tak for det. Skal jeg have den til? Så jeg har det fuldt... Nej, helst ikke. Nå, jo. Der er ikke nogen, der må se mig med den hat i virkeligheden. Hvor er vi, Holly? Karrebæksminde. Vi er her. Jeg havde selvfølgelig lige glemt, at jeg har mikrofonen på, så hvis I ikke hørte det, vi er i Karrebæksminde. Vi effing er her. Og vi har været rigtig heldige. Fordi, da vi kom ind her, var vi ikke helt sikre på, hvor vi kunne ligge. Og båden lige bagved her, det er jo Brian og Rose, som er med os indtil videre på den her tur her. Og i baggrunden, der har vi pandekagehuset. Det står i super høj kurs. For der skal vi over have en, var det æble og kanel? Ja. Ja, en æble og kanel pandekage om lidt. Vi har lige snakket med havnefoden, at vi kan faktisk få lov til at ligge her, hvor vi ligger lige nu i en dags tid. Det var lidt lang sejlads i dag, omkring 6 timer. Og har det taget 7 timer? Ja, okay, 7 timer. Så det kan godt være, at vi lige bliver en hel dag i morgen, og så sejler vi over morgen tidligt videre til Svendborg. Og det er jo kun sådan nogle småture, for nu er jeg næsten hele vejen hjem. Det er sådan nogle 3 timer, så 3,5 timers i forhold til den her. Ja, det er halv. Ja, det er halv tur, så men nu er vi her. Nu skal jeg lige op og betale noget havnetakst. Og vi har bundet båden. Og så henter vi pandekage. Skal vi ikke gøre det? Jo. Og god. Nå, Holly. Så sker det. Kan du fortælle mig lidt om, hvad der foregår her? Fisker. Hvor meget får du fanget? Jeg får fanget mange rejer. Øj, hvor ser det vildt ud, vandet her. Shit, hvor ser det godt ud. Bliver det ikke meget hyggeligere? Jeg fanger ordentligt en der. Jeg kommer nu. Skynd dig, kigge, den er faktisk kæmpe. Jeg kommer. Shit, den er stor. Må jeg se? Gud ja. Det er en fuld rej. Den kan man spise, den der. Tænd grillen. Tænd grillen. Hvad gør man, for at de ikke dør? Putter dem ned i vandet igen. Du er nødt til at søsætte din reje igen, Holly. Jeg navngiver dig Benny Bob. Endnu en psyko-lækker dag. Jeg har ikke filmet så meget i dag, fordi at man skal sgu også leve og ikke gemme sit kamera. Det ved jeg godt. Jeg har jo Holly med også. Vi har badet, og min kammerat Brians kone, tror jeg det er, kæreste. Kone er det sgu nok. Hun hedder det samme til efternavn, ikke? De har været over på stranden hele dagen, og de har spillet kort, og vi har gået rundt på havnen, og nu er der levende musik. Vinden har lagt sig. Det er simpelthen så skønt. I morgen der går turen jo til Svendborg. En tur på, jeg er faktisk ikke helt sikker, men hvis jeg lige skal give et bud, så er det 3,5 timer. Så det er ikke en lang tur, men en hyggelig tur. Og en rigtig hyggelig havn.
ved sgu ikke måske, om jeg lige skal ud og forurene Freden her til aften med vandscooteren. Det har jeg faktisk tænkt lidt over. Så det næste vi oplever, det er, at jeg lige laver nogle checks i morgen tidlig, tror jeg. Når mindre der sker et eller andet vildt i aften, så er det sidste her fra... Ja, det er jo faktisk Enø her og Karrebæksminde der. Det har jeg lært på den her tur. Nu høvler vi over i den italienske restaurant, mig og Holly. Og får også noget pasta, tror jeg. Det kan godt være, hun vil have en pizza. Pastaen er god. Som Mikkel B. her siger, alle eventyr starter med, at man ikke ved, hvor man skal hen eller hvad der sker. Og vi er på vej ud af Karrebæksminde nu. Holly har lige fået adet hunden derovre farvel. Og vi har den sindssygeste dag foran os. Altså vandet skulle være helt fladt hele vejen over. Altså vi har decideret nærmest ingen vind helt til Langeland. Og når vi rammer Langeland, går det over i nærmest ingen vind. Men bagfra, altså vi har medvind ned langs østfynske kyst. Og der er helt fladt derude lige nu. Hold kæft, hvor jeg glæder mig. Altså hvis hele sommerferien bliver sådan her, så ved jeg ikke, hvor jeg skal gøre mig selv. Fordi allerede de her første 2 dage i Karrebæksminde har simpelthen været så dejlige. Så nu vil jeg gå ned lige og tjekke søfiltre, olie. Alt er tæt. Hollys vindue skal lukkes, så vi ikke fylder hendes kahyt med havvand, selvom jeg ikke tror, der er de store bølger. Og så skal vi have startet motorerne. Og så skal vi ikke mindst lige have lagt en kurs, Holly. For det har jeg faktisk glemt. Jeg har lige sagt til Holly op ovenpå, at om hun ikke lige kan holde kursen på båden og vise hende... Jeg prøver at lære hende at styre båden jo. Så har jeg overladt de kaptajnske pligter til hende. Så jeg prøver lige at stå hernede og holde øje med. Hun tror, jeg er nede over den ræb og fender og alt muligt. Men det gør jeg ikke i gear, hvis nu jeg skulle ryge vandet. Selvom jeg også har lært hende at stoppe båden. Men nu skal I se her. Der er vores båd, og der er vores kurs. Den linje. Der er faktisk 2 linjer oven i hinanden, en grøn og en lilla. Og så har vi den sorte ovenover. Den sorte ovenover, det er den rute, jeg har lagt til Svendborg. Og jeg har bedt Holly om at holde de 2 linjer bare parallelle til hinanden. Så jeg har lige stået og holdt lidt øje med, at hun har det. Måden hun gør det på, det er herovre på det digitale kompas, eller autopiloten. Der er sådan en, man kan dreje på. Nu vil jeg ikke gøre det for forvirring. Det kunne jeg faktisk godt, men det lader vi lige blive lidt bedre, end jeg gør. Men så kan man justere, hvad kurs man sætter den på, og så styrer båden selv efter den kurs. Skiftede den ikke lige fra 62 til 63, så har hun faktisk lige givet den en. Og det passer også fint, fordi som I kan se, linjen går faktisk lidt nedad endnu. Den er ikke parallel med den sorte længere, så hun har lige givet den en grad mere. Det var faktisk hende ovenpå, der gjorde det. Vi har omdrejningerne 850, og vandet er 79 på den ene motor og 84 på den anden. Så vil jeg lige gå op og sige, at hun har gjort det godt. Så sætter vi den lige i frigear, og så går jeg ud og ordner... fenderne er faktisk taget ind, men jeg kan godt lige at tage dem helt ind, for jeg ved ikke, hvad side jeg skal lægge til, når vi kommer til Svendborg med båden. Så jeg lægger dem lige et sted, sådan, så det er let for mig at tage en hurtig beslutning, for hvis jeg står der alene derinde. De er også lidt tunge, de fender der, jeg har. Så det Holly har ikke så let ved lige at høvle dem ud over siden. Hun kan godt, men hvis nu det skal gå stærkt. Det er det virkeligheden, det jeg har lært omkring det her sejleri. Jo mere du kan forberede dig, jo lettere og bedre bliver turen. Jo mere folk omkring dig ved præcis, hvad der skal ske, det er simpelthen nøglen til, at der bare er styr på det, og det er let, når man kommer i havn. Så jeg lægger også alle tårne sådan strategisk på båden. Sådan for det første ved jeg, hvor mine længder er. Jeg lægger dem steder, hvor jeg altid lægger dem. Jeg lægger dem aldrig et nyt sted. Og så lægger jeg altid 3 af de længste, jeg har. Et bag, midt og foran. Agter og i stævnen, hvad det nu hedder. Jeg har nogle på 15 meter, og så har jeg nogle på 12, 2 på 12, og så har jeg 2, jeg tror de er 10, men der er sådan en fjeder på, som det hedder. Den kan jeg vise jer, når vi kommer i havn. Dem lægger jeg strategisk på båden. De lange på 15, dem bruger jeg til at binde båden nu og her. Og røgen har lagt sig, og vi lige kommer på land, lige ser på det, og der skal justeres noget, så kan jeg skifte toven ud, hvis ikke der er nødvendigt at have så lange tov på. Men nu vil jeg gå ud og gøre det. Så er der styr på tov og fender. Nu vil jeg gå op til Holly og sige, at hun gjorde det godt med den grad, vi lige så før. Nå Holly, nu skal du høre, hvorfor jeg synes, du er sej. Det er der, jeg sagde, at jeg gik ned under for at ordne ræb og tov, ikke? Det gjorde jeg ikke. Jeg gik ned for at holde øje på den anden skærm, hvad der foregik. Og så forklarede jeg det her med, hvordan autopiloten virker, at du kan give den en grad og dreje. Og så mens vi stod og kiggede på skærmen, så kiggede jeg lige på autopiloten, så skiftede den fra 62 til 63.
Og der havde jeg lige fortalt, at jeg havde fortalt dig, at du skulle styre og holde linjerne parallelt. Jeg tror måske lige, vi skal lave en lille korrektion nu. Ja. Jeg tror, vi skal tilbage til 63. Skifter lidt. Ja, det er... Der gik den skru ned. Det jeg tror, der sker, det er, at vi har noget strøm her for det første i vandet, og fordi båden er så høj, så den lille smule sidevind gør, at båden sejler, kan man sige, 263 grader den vej, ikke? Det er jo det samme, om vi ligger her eller helt derinde. 263 er jo bare den retning. Så vinden, hvis den skubber os ind eller ud, det hedder afdrift. Det skal du ikke huske, men det er sådan noget, man lærer på kaptajnskole. Når man tager sit certifikat. Men nej, så vinden kan godt drille lidt nogle gange. Det er også derfor, man kan ikke bare lige sætte sig og spise morgenmad og ikke kigge på skærmene. Jeg kigger altid på dem, så jeg er helt sikker. Men det var godt gået. Ja, jeg sagde jo, at jeg ville melde tilbage, når vi var i Svendborg eller nærmede os, men jeg kan sgu ikke lade være. Vi er lige ved Storebælt nu, og jeg er ikke sikker på, om det kommer på kameraet, men den er lige derovre. Og det er næsten det tætteste, vi kommer på Storebælt. For om lidt, så skal jeg gå bagbord, som det hedder, ned mod toppen af Langeland. Vi skal op her, så om lidt skal jeg ned den vej der. Så faktisk det tætteste punkt på broen, det er her, og broen er heroppe. Jeg lige gå tilbage her. Gør sådan her. Hvor har vi den henne? Der har vi broen, og vi er hernede. Det var lidt ærgerligt, at vi ikke skulle under den. Det holder I stadig til gode. Men ja, skal jeg lige give den et par grader her. Går vi en lille smule. Skal vi kalde det venstre nu? Og så går vi over mod Langeland, som er derovre et eller andet sted. Og der har jeg faktisk tænkt mig noget, når vi kommer... Ja, de er flotte, ikke? Det var ikke lige meningen, at I skulle se dem. 90'erne har ringet, de vil godt have dem tilbage. Når vi kommer ned mellem Langeland og Fyn og går direkte sydpå, har jeg tænkt mig, at Brian, som sejler bagved, han er god til at flyve drone jo. Tænkt mig, at vi lige stopper bådene og lokker ham til at filme lidt på det stykke der, for så har vi land på begge sider. Det tror jeg bliver fedt. Så jeg kommer nok heller ikke helt til at holde den her aftale med, at jeg ikke filmer mere, før vi er i Svendborg. Jeg håber ikke, det gør noget. Hvad har vi af kurs, Olli? 227 grader. Så trykker du på den, der står SYN med der. Det betyder for synk. Så nu er det kun den højre, du skal bruge. Så kører du den højre op, så der står 850 omdrejninger der. Bare kom. Lidt til. Det gør ikke, når du ikke lige rammer den. Bare cirka. Ja, det er fint. Altså, bare prøv at ramme 850. Og så tror jeg lige, vi sætter kursen ned til 226 grader. Så går jeg lige ud og filmer bagud for... 850. Ja, prøv at se. Kan du se kursen, vi har her på skærmen? Ja. Kan du ikke lægge os parallelt med den? Det kan godt være, den lige skal ned på 225, kan du se. Hvis du lige... Du har de kaptajnske pligter, Holly. Ja. Råb lige, hvis der er noget, der kommer et køleskab flydende eller et eller andet. Ja, og det er fint. Ja, det er helt perfekt. Og det var det 25. Ja. Ja, du kan godt give den et nyk til. Vi har lige... Det er ikke noget, det betyder ikke så meget, Holly. Men hvad har du sat nu? 224?
Yes. Og hvad sejler vi af hastighed? 9,1. Ja, det er perfekt. Så er vi ved indsejlingen til Svendborg. Et af de allerlækreste steder, jeg tror, jeg kender i Danmark. Det, der er så skønt, det er, at vi sejler ind i et smalt område, der er huse på hver side. Hele det her indløb her. Jeg kan huske første gang, jeg var her sidste år. Det tager noget tid at komme igennem, men det gør bestemt ikke noget. Det er sådan et sted, hvor jeg sådan sidder og tænker, normalt når man er ved at være der, så er man sådan, er vi der snart? Men her, ikke? Det er sådan et, bare det ikke slutter. Det må godt blive ved sådan her. Det er simpelthen så flot. Og så derovre ved skoven, når vi skal ind igennem derovre. Jeg tror, vi skulle ind der. Ja, vi skal lige rundt om den røde bøje. Ja, det er jo også lige en ting, vi lige kan kigge på en gang. På vores søkort her. Jeg sidder selvfølgelig også og kigger på mit søkort. Jeg har det og dobbelttjekker. Virkeligheden er heller ikke tosset lige at kigge ud, men det er smalt, det stykke, der er gravet, man sejler i her. Så man skal virkelig være vågen og ikke ryge på den forkerte side af bøjerne, for så går du altså på grund her. Og så er der også en fartgrænse inde på 5 knop. Og det er lidt et problem for mig, fordi jeg går omkring 7 knop bare i tomgang. Så jeg er nødt til at gå i gear og ud af gear, i gear, ud af gear, for lige at holde mig omkring de der 5 knop. Men det gør jeg gerne, for at kunne sejle igennem den her sindssygt lækre indsejling. Så nærmer vi os selve havnen. Jeg har aldrig set, der lå en strand lige her på højre hånd. Den kan vi så nok ikke komme ind på. Jeg tror ikke engang, man må starte en vandscooter for at sejle derover her lige. Jeg tror, der er et helt vandscooterforbud. Men det kan vi så lige undersøge, Holly. Det er jo ikke sikkert, men jeg tror det. Men lige fremme, der har vi selve Svendborg og havnen inde bagved. Der er jo ligesom 2 havne. Der er den super lækre, som helt sikkert er fyldt op. Men vi tager lige og prøver, om der ikke er plads i den. Der var solbrillerne igen. 90'erne har ringet. De vil gerne have dem tilbage, Holly. Er det meningen, du skal grine? Nej, hvad fanden var det, jeg var ved at sige? Jo, og så er der en lidt mindre attraktiv havn, men det er også Svendborg. Det ligger lige sådan en gåtur på 400 meter fra den anden, så jeg prøvede at ringe i morges, men der var lukket. Eller der er i hvert fald ikke nogen på arbejde, så prøver vi lige den første, og ellers så høvler vi over i den anden. Så er vi i Svendborg. Og hold nu kæft, hvor ligger vi bare godt. Vi ligger sådan, jeg vil sige, på den rigtig lækre side af havnen. Og for at det ikke skal være løgn, og det skal jeg nok lige gå ned og filme lidt senere, så fik vi en plads ved siden af min kammerat, som har ikke mindre end en Princess X80, som I ser her. Hvis I går ind på min Instagram, der har jeg lavet en hel gennemgang af selv samme båd, hvor jeg går rundt og filmer alle steder, alle kahytter, og ikke mindst motorrummet. Nu skal jeg lige vise jer, hvor godt vi ligger hernede. Vi ligger jo det, der hedder agter til, altså bagenden af båden, op til kajen, på en pæleplads. Ikke det letteste i verden at lægge ind på. Og det handler om selvfølgelig, og vi var også på en rigtig stor pæleplads. I kan se pælen, der er der, hvor langt der er hen til båden, og der er lige så meget omme på højre side, altså styrbord. Det betyder, at man kan jo ikke stå herinde bare kaste et tov ud. Vi er mig og Holly, et 2-mands band, og det vi gjorde, det var, at jeg sejlede rigtig tæt på den højre pæl først. Så da hun stod ud for pælen, hvor hun binder sit tov, jeg kan lige gå derom, så sejlede jeg båden klods op af pælen, så hun kunne nå derhen, og så bandt hun det første tov, som jeg bad hende om. Bare lave det for stramt, sagde jeg, fordi så er jeg sikker på, at båden ikke driver ind i kajen. Og så har vi det næste tov, som sidder derude foran. Så de hiver lidt hver sin retning. Og så er det egentlig bare noget fin justering, indtil man ligger lige så fint op ad kajen. Vi har Brian, min kammerat, hans kone, liggende lige ved siden af. Og jeg var faktisk lidt nervøs for at sejle til Svendborg på chancen. Altså, vel nok en af de mest populære havne i Danmark. Der er det næsten umuligt at komme ind og finde sådan en fin plads. Jeg prøvede at ringe i morges, men de sagde, at det var efter åbningstid. Så er der godt nok et akutnummer, men jeg synes ikke rigtigt, men jeg vil tillade mig at ringe til et akutnummer. Men nu er vi her. Og Holly får nok en veninde på besøg i dag, som kommer lidt senere. Så de kan børne den lidt. Hvad siger du, Holly? Hun er på vej. Er de på vej? Fedt. Det bliver hyggeligt.
Så kan vi gå over i det der klatrestativ lidt og se, om der er nogen, der cykler derovre, eller gør et eller andet, dyrker parkour, eller hvad de nu gør. Og jeg tror, det er tid til, at jeg skal have mig et eller andet at drikke, for jeg er godt nok tørstig. For vi er jo så heldige med det her skønne vejr. Jeg har i øvrigt kørt det er faktisk lidt komisk så her. Jeg har jo den her landgangsbro, jeg har kørt ud af båden. Så lige til højre for den, så har vi redningsvest og stige. Så har vi strømautomaten. Og så har vi også en vandslange. Altså, der kunne næsten ikke komme mere i vejen, for når jeg skal af og på. Men det går, og jeg klager ikke. For er der noget, jeg kan tage ja-hatten på af, ikke? Så er der lidt agter til her i Svendborg. Nu vil jeg få mig noget at drikke. Så blev det søndag morgen her i Svendborg. Vi havde en rigtig hyggelig aften i går. Vi spiste ude bagpå. Og op for fiskeributikken op, de laver de jo ondeste fiskefiléer. Og vi har jo fået en gæst med nu. En af Hollys veninder, der hedder Lise, er kommet med helt fra Kolding. Hendes far var så god at give hende et lift i går. Og så Holly har en at hygge sig med nu. Hun sidder der. Dam, dam, dam. Lise Gormsen. Ja tak. Må vi få en hånd? Et klap, Holly. Sådan. Så er hun præsenteret. Hun kan også blive introduceret for de kaptajnske pligter i dag. Det er godt, vi lige har en hånd til tov og ræb og alt muligt andet, når vi kommer til Forborg. For vi har ikke ringet, og vi ved ikke, om der er plads. Så det håber jeg, at der er. Jeg har ikke tændt alt med elektronik endnu. Vi har lige lidt kurs, der lige skal lægges. Og ikke mindst sejle ud af Svendborg. Det glæder jeg mig lidt til. Det er simpelthen så flot over når Svendborg Sundbroen. Og det ved jeg også, at Lise, hun glæder sig til. Er det ikke rigtigt, Lise? Glæder du dig ikke til Svendborg Sundbroen? Du har faktisk ikke snakket om andet. Nej, så vi starter motorerne lige om lidt, og så tager vi togene af, og så er det farvel til Svendborg. Vi har en plan for, når vi skal ud af havnen her. Vi er jo i det, der hedder en pæleplads. Så I to får en opgave hver, og den er rigtig nem. Det eneste, I kan gøre forkert, ikke? Det er at tabe et tov i vandet. Det jeg gør, jeg løsner de 2 bagerste tov hernede selv. Og imens jeg gør det, ikke? Så Lise, du stiller dig derover i den side, altså der hvor du sidder nu, den side. Der er 1 tov på pælen. Du løsner bare lige knuden hernede, og så trækker du bare tovet ind. Tovet ryger nok ned i vandet, og så tager du det bare op stille og roligt. Holly, du går i højre side. Der er 2 tov på derovre jo. Du løsner knuden, så falder det nok i vandet. Men så trækker du det bare ind. Og når I så har trukket det ind, så lægger I bare lige tovene heroppe foran. Bare lige så de ikke rører ned. Når alt tov er af der foran, så giver jeg lige et tegn til mig, bare lige at sige, at det hele er af. Og grunden til, at det bliver rigtig let, det er, at jeg sejler faktisk lidt frem, sådan så I er lige ud for pælen. Så det er ikke stramt. Og I skal lige vide, at I har psykogod tid. Al den tid i verden, I vil have. Jeg gør ikke noget, før I siger, vi er klar. Ja, vi venter til den 23. december. Så altså, når det begynder at sne, kan det godt være at være afsted. Okay. Okay? Ja. Så du er i den her side? Ja. Ja, bagbord. Det er bagbord. Ja. Bagbord, styrbord. Og hold jer over til styrbord. Du tager 2 tov, du tager 1. Ja. Og der er ikke en svær knude, man løsner den bare lige. Godt. Så nu starter jeg motorerne, nu har vi en plan. Hvad så, piger? Hvordan gik det? Det er et langt tog, det der, var Holly. Så er vi ude. Brian og Rosa er ved at gøre klar. De følger med til Forborg. Jeg troede faktisk, de ville blive en dag mere i Svendborg. Vi ses, Michael! Tak for is! Ja, Michael med den store X80'er. Han var så flink lige at komme over med nogle is i går. Det var noget, børnene de kunne lide. Så nu er vi på vej. Og jeg kan næsten forsikre jer for, at der skal filmes lidt på vej ud af Svendborg, eller ikke mindst på vejen derned, for det er bare en flot tur. Så går vi under Svendborg Sundbroen på vej ud. Svendborg er i baggrunden. Det blæser noget i dag, skulle jeg lige så sige. Det er dejligt.
Det skulle være 3-4 meter i sekundet kun, men det føles af noget mere. Heldigvis er der ikke nogen bølger herovre. Og jeg har lagt en kurs. Jeg tror, jeg sætter mig nedenunder om lidt. Så kan vi lige kigge på kortet, hvor vi skal hen. Hvor langt der er. Og hvor lang tid det cirka tager. Det er helt vildt så mange både derude her til morgen. Men det er også et populært sted at sejle, må man sige. Og en snæver udgang her. Folk er heldigvis gode til at, jeg ved ikke om man kan kalde det give plads, men vi sejler jo lidt forskellige hinanden i forskellige tempo. Der er nogen, der sejler måske kun 2,5 knop. Og ja, jeg følger jo bare min kurs her, kan I se. Hold øje med bøjerne. Grøn. Vi er udadgående, så grøn er til venstre. Bagbord og rød til styrbord. Og vi skal ud af den her kanal. Eller, jeg ved ikke om man kalder det en kanal. Passage. Så det er rimeligt let at bare følge med i. Bedst som jeg havde nævnt, at der er lidt knald på i dag. Og vi kan bare se sejlbådene derude, de ligger 45 grader ned, nogle af dem. Så pludselig sidder vi på kanal 8, og så kan høre over VHF-radioen, at der er en båd, der er kæntret. Og jeg ved ikke, det her kamera kan nok ikke filme det derude. Men så lige pludselig kan man høre over radioen, at det er en helikopter, der snakker. Så vi har lige hørt en redningsaktion på en båd, der er kæntret ved Skarø herovre omkring. Og for satan mand, var det godt, at vi har noget redning til sådan noget, når vi er herude, for der er godt nok piv på. Jeg hørte, der blev sagt, at der var 2 mand i vandet. Prøv at se den sejlbåd der, mand. Den ligger 45 grader ned. Hvorfor gider man det der? Ja, jeg kommer til at bakke af. Han sejler bare direkte ind foran os. Slipper jeg lige gassen. Jeg ved ikke, om man har tænkt sig det. Det er jo sådan en motor viger for sejl. Altså jeg skal vige for ham. Selvom han bare lige går tværs ind foran mig her. Han kigger noget på mig, kan jeg fortælle jer. Men ja, det kunne han godt lide. Han vinkede, jeg ved, enten fik jeg fingeren, eller også så vinkede han. En af delene. Nej, jeg tror han synes det var fedt. Men prøv lige at se båden, mand, hvor den ligger ned. Det var sgu fint, det der. En tysker, der sikkert har sejlet. Han ser ikke helt ny ud. Han har sikkert gjort det der i 50 år. Sådan. Nej, han vinker. Den er god. Vink til ham, vi kører lige vinduet ned, så vinker vi lige tilbage, du. Og han kigger væk igen. Det var dejligt. Godt sømandskab her. Yes. Jeg kan altså op igen. Vi fortsætter mod Fåborg. Vi er ret langt derfra. 50 minutter. Vi skal lige herhen. Herhen. Og så ind her. Så kommer vi til Fåborg. Og vi ligger, nogen vil sige lidt yderligt. Jeg vil sige, at vi ligger lige midt imellem. Det er, hvis man har ja-hatten på. Jeg vil jo rigtig gerne have ligget over i inderhavnen derovre. Men som jeg kan se allerede herfra, der er absolut ikke plads. Der er sådan en lang kaj her. Og så er der den, vi ligger på her i hjørnet. Og det er til større skib. Sådan noget 60-70 fod op. Ja, så vi er blevet placeret herovre. Den gode nyhed er, at badeanstalten, som den vist nok hedder, eller badeområdet, det ligger lige over på den anden side. Og ja, lige herovre bagved ligger badeanstalten. Og jeg ved, at Holly og Lise er helt syge for at komme derover, så det bliver det første, vi gør, det er at lige få vist dem. Og det næste, jeg gør, det er, at jeg lige rører over til den automat der, for der er en vandslange på. Jeg vil godt lige skylle båden over. Den er sovset ind i saltvand. Det var sgu lidt hissigt derude med modvinden og bølgerne igen. Og jeg er på vej hertil, så jeg vil lige skylle båden over. Ellers så ligger vi rigtig fint. Jeg elsker Fåborg. Kommer der en plads i inderhavnen, så kan du være helt sikker på, at jeg starter motoren, og så suser jeg derover. Eller i hvert fald, det kan i hvert fald være, at jeg lader Brian gøre det, for jeg har jo prøvet at ligge derovre, det er virkelig fedt. Jeg nægter at tro, at i løbet af et døgn, der bliver plads til os begge to. Men vi er på plads, og nu vil jeg gå over og købe mig en havnebillet,
så jeg kan få noget strøm på, og vandslangen. Ups, det er helt latterligt. Vi går bare over vejen. Ja. Nå, vi er på vej ned og bade. Vi har været lidt bedre bade med Lise. Ja, I er lidt foran, men jeg skulle lige tage mig lidt af... Jeg var lige nede og tjekke havnen, om der var plads og sådan nogle ting til senere. Og så skulle jeg lige undersøge, om der var noget vand, så vi kunne få vasket båden også. Og nu tager vi ned og lige undersøger badeanstalten. Og så ser vi, hvordan vandtemperaturen er. Hvordan er det, Holly? Er det brandvarmt? Det har det dejligt nu. Skal vi spille hen til trappen? Jeg kommer nu. Nå, tøser, er I klar? Ja. Viser I lige tør hopper i? Afsted med dig, Lise. Vi kører. Så, afsted. Og så er det Holly. Kom så, kom så. Godt lavet, skat. Så fik vi tøserne til at hoppe i for, ja, der er nok 2,5 meter. Skulle seje. Skønt badeanstalt, det her. Som I kan se, inderhavnen hernede, den er tæt pakket. Så desværre blev det ikke til nogen tur ind i inderhavnen den her gang. Det må blive en anden gang. Prøv at se alle de her ølboder, snacksboder, madboder. Man kan få is, man kan få slik. Alt det, der er hernede, er bare et helt særligt sted, når man er på sådan en tur her. Og jeg glæder mig til at komme tilbage. Morgen, venner. Morgen over det hele. Jeg har drukket en kop kaffe. Jeg har ikke børstet tænder endnu. Det gør jeg om lidt på turen. Vi er på vej fra Faaborg nu. Jeg har lige lavet en rute på kortet her til Kolding. Der er 43 sømil. Så det tager omkring 4 timer, vil jeg tro. Jeg har lige startet motoren. Og vi kan se 600 omdrejninger står lige og varmer op. Vandet er kun 32 grader på hver. Jeg kan godt lide at lige at varme dem op til i hvert fald 40 grader. Det kan også være, de bliver 45. Så i den tid, de står og varmer op, så går jeg ud og piller de her tove af. Sætter lige fladet op. Godt være, jeg skulle prøve at snakke lidt mere, for det lyder som om jeg har været i byen i går. Det eneste jeg har, det har passet 2 13-årige teenager. Far er træt. Men skøn tur i dag fra Faaborg til Kolding. Nu vil jeg gå ud og sætte flag på. Ordne tov. Så nogle fenderværk op. Og så går det afsted. Se med i næste afsnit. Det er det sidste ryg mod Kolding, Hollys hjemby og hendes elskede stald. Der sker noget meget overraskende. Jeg sælger faktisk min bil på havnen, og allerede den kommende uge, der skal jeg aflevere den. Så tager jeg en tur med Holly i stalden, hvor vi går en tur med hestene i skoven. Og så giver jeg nogle tips til, hvordan man forbereder sig til at sejle ind i en havn alene. Som for eksempel Fredericia, hvor det ikke går helt som forventet. Så tager jeg for allerførste gang en overnatning i en bugt mellem Kolding og Fredericia. Det var ret spændende for at sige det mildt. Se med, hvordan det går.